Hej og velkommen til Mama & Kit. Ved siden af vores holdforløb tilbyder jeg også forskellige slags af behandlinger. En af behandlingerne er gravidbehandling. Det er til dig, som er gravid, har måske udfordringer med bækkensmerter eller smerter i ryggen, eller bare vil gøre noget godt for dig selv. Så vil jeg hjertelig gerne hjælpe dig. Så tilbyder vi et babycheck. Det er et motorisk screening af jeres babyer, hvis I skulle være i tvivl, om de udvikler sig motorisk rigtigt, eller om de måske har et skævt baghoved, en favoritside, stramt tungebånd, eller hvis den bare græder lidt mere end det, hvad I synes skulle være rigtigt, og har mavefornemmelse for, at der måske er noget andet. Så kommer der efterfølgende en babybehandling, som jeg udfører, hvis jeg har fundet noget til babytjekket. Hvis ikke, så ses vi bare til babytuning. Og så det sidste, det er en efterfødselstjek, efter du har født. Typisk 8 uger efter du har været til lægen. Så følger jeg op med at se, er mavemusklerne delte, eller har de samlet sig? Hvordan har kroppens kerne funktion det? Hvordan har måske dit kejsersnit ar, hvis du har født med kejsersnit? For at lige give dig nogle redskaber og nogle øvelser med hjem. Jeg håber at se så mange af jer som muligt, og glæder mig til jer.